Øjnene, lyset, magien, scenen er sat. Den endelige test. Nu skal du spørge dig selv, så du kommer helt tæt på. Så tæt, at du kan mærke pulsen. Så tæt, at du kan lugte frygten. Så tæt, at du kan smage blodet. Føl viljen, styrken, passionen, instinktet. Men ryk tættere på, hvis du tør. Der er ingen noget. Kun 90 minutter, 22 mand, 1 mål. De kommer med knopperne først. De offrer sig. De falder. De slås. Men du vinder altid til sidst. For du har billet til første parket.